Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man opretter en rekvisition i Rigtig. Det er hurtigt, og det er lige til, så vi kan lige så godt komme i gang. Det første, man skal gøre, det er, at man skal gå ud i menuen, og så lige trykke på Opret rekvisition. Så kommer man over til Opret rekvisitionssiden. Og det næste, man så skal vælge, det er, at man skal vælge sit team. Så i det her tilfælde kan vi se, at jeg er medlem af 2 teams. Men da vi skal lave en rekvisition i forbindelse med noget juiceproduktion, så vælger vi teamet for juiceproduktion. Når man så har valgt sit team, så bliver man præsenteret for en lille smule information herude. Og her kan vi se, at jeg kan maksimalt have et rekvisitionsbeløb på 100.000. Og alt over 5.000 kroner, det kræver en godkendelse, men alt for 5.000 kroner og under, kan jeg sende direkte til betaling uden en godkendelse. Hvis vi så prøver her at vælge et andet team, så kan vi se, at her gælder der nogle andre regler for mig i det team. Men lad os gå tilbage til vores juiceproduktion. Det næste, jeg skal gøre, det er, at jeg skal indtaste beløbet for min rekvisition. Så i det her tilfælde, der indtaster vi 15.000. Og så skal jeg vælge det projekt, som min rekvisition vedrører. I det her tilfælde, så er vi i gang med noget produktion af noget appelsinjuice, så vi vælger produktion appelsinjuice. Derefter så kan jeg så give min rekvisition en lille kort beskrivelse, så vi skriver appelsin til produktion. Det er det, vi er ved at købe her. Nu har vi sådan set udfyldt alt, hvad der er påkrævet for at lave en rekvisition. Man kan også vælge at tilføje en bogføringskonto, men i det her tilfælde, der lader vi den bare stå blank. Man har også mulighed for at vedhæfte filer, og det kan vi da godt gøre i det her tilfælde, for jeg har modtaget et tilbud fra min leverandør. Så jeg vedhæfter tilbuddet, og så kommer det frem her. Nu er jeg sådan set færdig med at oprette min rekvisition, så nu har jeg 2 muligheder. Jeg kan oprette min rekvisition og så sende den til godkendelse, men jeg kan også gemme den som en klade. Hvis jeg gemmer den som en klade, så ryger den herned i kladetabellen, hvor vi allerede har en tidligere rekvisition stående, som vi har gemt. Men det er der ingen grund til i det her tilfælde, så vi sender bare rekvisitionen til godkendelse med det samme. Når rekvisitionen er sendt, kan jeg finde den ude i menuen under afventende rekvisitioner. Og her står den så og venter på en godkendelse. Og det var faktisk alt. Nu ved du, hvordan man opretter en rekvisition i Rigtig. Hvis du har spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte os på info@rigtig.dk, så står vi klar til at hjælpe dig.